sekunder. Den kun op til 30 sekunder. Hej! Nej, den kan op til mere. Nej! Jo. Jo. Nej! Jeg sad og læste. Mor! Hvornår er du blevet en... Er det din? Ja! Hvornår fanden er du blevet en mor? Gud fanden, din Amelie, tror du min mor, hun ringer sådan noget? Nej! Så min mor er en alkoholiker! Det er jeg. Yes. Det er, hvad jeg siger. Så jeg går simpelthen 30 sekunder med. Nu skal jeg få en kub. Åh, når han er plads, den der. Hvorfor kan jeg ikke se mine egne fingre? Hov. Hvorfor kan jeg ikke se mine egne fingre? Fordi du ikke holder på kameraet. Nå, der var det hullet. Eller, ja, det var en optag igennem. Ikke det hullet, Hvorfor ryger man? Hvorfor ryger man? Hvorfor ryger man? Det er godt for. Det er så dumt, og det dør altså. Jeg vil ikke kunne høre, hvad de vil. Hvad nu med dig? Jeg vil bare ryge. Hvorfor vil du ryge? Hvorfor ryger man? Hvorfor ryger man? Jeg kunne ikke høre, hvad de vil. Det er altså meningen, at du skal følge kameraet. Hvor? Med vores hoved. Og nu er det og for ikke din tunge. Jeg ved mig i tunge. Og det er derfor, der kunne ikke høre, hvad de vil. Du må ikke slå mig. Og nu er det høre, hvad de vil, mand. Men det er så dårligt. En skidtøj. Alkoholiker. En fisketjæl. Alkoholiker. Men baskefisk. Alkoholiker. Jeg har drukket mange af dine glas. Alkoholiker. Jeg vil også godt sige. Men det er ikke sådan, man ser. Nej, det skal du høre det, det lille. Nå, kan du høre det spørge. Er det ikke meningen, man spiser fisk? Nej. Det er ulækkert. Er det ulækkert? Jo. Sig nej. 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 Det må du ikke. Jeg skal se mig. Du skal på mig. Nu er det så brudt det. Hvad siger du, skat? Du er Hvad sagde du, skat? og så hoster du. Skat. Jeg kan lave min bukser. Hvad sagde du? Ikke min Hvad sofa. sagde du? Jeg siger, du bliver så brudt det. Hvad er det? Hvad er det? Nej, det er spej. Tudegræs. Tudegræs. Du larmer. Tudegræs. Du larmer. Nej. Og en spej. Ja. Nej, du smøg 2 gange. 2 gange. Nu du han smøg til mig. Jeg vil også gerne være. Tak. Og du dropper det. Hvad for låret? Ej, jeg skulle have filmet ham. Lige da han kom ud, skulle bare ned. Den filmer stadig. Jo. Jeg er så lille handicap. Hvad med nogle glas? 87 år senere. Du har ikke fiskemand. Du henter stykker. Åh. Drik alligevel. 84 år senere. Godnat. Godnat. Ja, shit.